Hvor kommer I fra? Svendborg. Ej, det står der. Hvordan er det gået? Vi har vundet alle. Ej, vi har tabt alle kampen til jer. Men det kan vi lige fra i dag. Selvfølgelig. Og så skal du jo lige vente, så det er det med død. Og så skal du jo lige vente, så det er det med død.